Halløjsa, og velkommen til endnu en omgang Vehicle Simulator sammen med Magnus og hans mega mandige bil. Eller noget. Står du bare og spiser? Står du bare der og guffer? Jeg kan også guffe. Kaptajn Sharky, han er også med. Kaptajn Sharky er med som vanligt. Vi skal ud og købe noget. Jo, jeg har helt glemt. Har vi penge nok? Jeg tror ikke, jeg har penge nok. Hvor mange er det, vi skulle bruge? På 800. Åh, vi skulle bruge mega mange penge, mand. Åh, jeg må hellere lige købe nogle penge. Hvor meget var det? 800.000. Åh, det er mange. Det er altså rimelig mange. Det er rimelig mange. Rimelig mange Robux, der skal bruges på det. Okay, nu har vi masser af penge. Mega fedt. Åh, det var ikke meningen. Det var ikke den, jeg skulle trykke på. Der. Nå, hvorfor kører vi i din bil? Vi skal køre min bil, Magnus. Vi skal køre min bil. Nej. Jo, vi skal. Nej. Jo, vi skal. Nej. Åh, nej. Men sidste video, der kiggede vi lidt på flyvemaskiner og helikopter. Nej, det er toget værd igen. Kan du se det, Magnus? Okay, jeg satte mig lige om bagved. Wow. Foran. Okay. Vi skal skynde os at købe den her helikopter, fordi at... skal vi se en gang. Og så foreslog I, at man skulle male den grøn. Men det kan man jo ikke, jo. Man kan få en rød. Sådan der. Jeg har altså købt en i... lad os komme ikke for det der. Jeg skal ikke for det der musik der. YouTube kan ikke lide det musik. Jeg tror, vi nåede det. Det er Magnus' taxa. Skal vi se en gang. Vehicles. Nu har vi også en helikopter. Magnus, skal du med? Skal du lige se, hvor awesome jeg flyver? Også var jeg ikke kan huske noget som helst. Og det var noget med shift, ikke? Jo. Shift for op. Det er shift for op. Nu kører den, Magnus. Nu kører vi med klatten. Ja, det er pilot 2 her. Er du klar som anden pilot? Ja. Men det er lidt ærgerligt. Vi kan jo ikke se noget. Hvorfor er det så tåget, Magnus? Det kunne du godt lige have sagt. Vi flyver tæt over Max nu på vej over til fodboldbanen. Okay. Hvis du siger det, så gør vi da det. Jamen, det gør vi. Se, der er fodboldbanen. Nå, det er den også. Men der var en, der skrev en kommentar, at... hvad er det, der svæver op i luften der? Kan du se det? Jeg har en idé, Svig. Hvad er det? Hvordan kan folk løbe rundt op i luften? Vi er landet på et tag. Det er derfor, folk kan løbe rundt op i luften. Ja. Se her. Ja. Hvad er det? Drone. Drone? Ja. Hvad for noget drone? Lige foran snotten på dig. Det er min drone. Okay. Nå, der! Den var godt nok. Du er en drone, mand. Hvor ja. Nice. Der kommer vi lige tæt nok på den. Kan du flyve den lidt tættere helikopteren? Wow. Hvor er den fed, mand. Hvor har du købt den hen? Kan man også købe den? Løfter min drone. Okay. Der smadrer du den. Ja, der smadrer. Ja, sådan er det. Okay, så sådan skal der. Vi derned til den der butik der. Hvad for det? Det var ikke den, jeg skulle trykke på. Til højre. Og mere til højre. Lidt mere. Der hvor der er det der gule. Ja. Ja. Så kan vi bare hoppe ud ved helikopteren. Nej, okay. Du lander. Jeg lander der, mand. Jeg har da mega awesome skills, Magnus. Vi lander på en parkeringsplads nu. Jeg gider ikke vente mere. Herinde. Drones. Kan man købe droner herinde? Den største koster 15.000. Det er den, jeg har. Okay. Okay, jeg har også købt en. Vi skal ud og fra. Der er irriterende åndssvagt musik igen. Se, hvad jeg har. Hvad er du? Hvad er det? Jeg kan ikke se det, når du hopper sådan. Hvad er det? Skal jeg finde vejen til den? Nej, ikke i dag. Det kan vi gøre næste gang, Magnus. Nu skal vi lige se, hvem er os, der er dronemasters her. Hvor blev min drone af?
du klikker to på den. Nå, det, ja, det har. Så smider han den ud af vinduet. Oh, E for op. Nice. E for op. E for op. I don't care. Wow, wow. Ah, crap. Jeg ramte en lygtepæl. Det mente jeg ikke, man kunne. Strafe, move camera, arrow keys. Okay. Ah. Hey, down. Det ser lidt sjovt ud, når man kan se mig selv nu. Ah. Okay. Hvor er din drone, Svig? Den er her oppe i luften. Den siger jeg. Så det er jo nemt nok at vide, hvor det er. Ja, den er lige her. Åh, bup, bup, bup. Prøv at se min bil, jeg kan køre med den. Okay, det er lidt svært. Din er derovre, tror jeg. Okay, det er rimelig, det er rimelig svært at styre. Man skal virkelig kunne mange knapper her, Magnus. Man skal. Nej. Jo, fordi man skal både bruge til, man kan bruge til at dreje kameraet, og man kan også styre med den, og man kan op og ned, og hvad? Next effect. Så kan man lave alle mulige effekter. Ah, hvor fedt. Og night vision. Det er midt om natten, og vi er på vej afsted. Og den har maksimum 2500 brikker, kan man køre afsted med. Jeg skal se engang. Og op. Okay. Jeg skal ned til vandet med min. Og man kan faktisk flyve rimelig langt, Magnus, man kan. Ja. Jeg ved ikke rigtig lige. Sådan der. Og der er du. Der er din lille. Ja. Okay. Jeg har den samme, som du har. Ja, ja. Min ser bare større ud, synes jeg. Ja. Yeah. Til gengæld, så har jeg haft... Åh, der tror jeg, min crashede. Ups. Du fløj ind i mig, Svig. Nej, det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg overhovedet ikke. Det må du sørge med undskyld. Det var ikke med vilje. Og du kalder dig for dronemaster. Jamen, jeg er også dronemaster. Sådan der. Vi spawner dig. Okay, hvor er min helikopter? Åh nej, vi skal ikke have dig med, pomfrit. Ud af min helikopter. Hvor er du henne, Magnus? Nå, du står derovre. Okay. Lad os komme væk herfra. Vi er nogen, der følger efter mig. Der er nogen, der følger efter mig. Jeg kommer. Åh, en fræk farve, din har fået nu. Den plejer da ikke at være gul. Er det en ny bil, Magnus? Nej, det er min allerførste bil. Ah, den ser mega awesome ud. Race. Okay, du kører bare virkelig skrald, vil jeg så sige. Ah, men hvorfor kan det ikke blive noget ordentligt solskinsvejr igen, hvis jeg skal ud og flyve? Der er stadigvæk nogen, der siger, at der er en ø her. En hemmelig ø. Så lad os komme lige et sikkert sted hen, hvor jeg lige kan få min... Åh, okay. Okay, Magnus, det tror jeg var lidt uden for banen, det her. Det var uden for banen, Magnus. Ej, mand, altså helt ærligt. Man kan da heller ikke bruge dig til ret meget. Jo, man kan. Sådan der. Det kan man da. Okay, vi prøver lige. Ej, han nåede simpelthen ind i ham der. Hvem er det? Kan man ikke smide folk ud af ens helikopter? Det kunne være meget nice. Jo, du kan købe sådan et... Man kan købe sådan en... hvad hedder det? Det ved jeg ikke. Der kan man købe donuts. Donuts. I love it. Bloxywood, yeah. Altså, jeg flyver lige rundt for at se, om jeg kan finde den der ø. Der skulle være en ø mere et eller andet sted. Ja. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Om det er bare noget, at der er nogen, der bilder mig. Det er over, tror jeg. Det er over. Der er en ø derovre. Hvor? Oh. Lige fremme. Jeg tror, der er en ø. Jeg flyver imod solen. Det er lige i solens retning. Lige i solens retning? Ja, ja. Måske er der en ø. Måske er det bare rib. Måske ryger jeg om øjeblik wipe-outer jeg. Fordi det er ligesom om, at nu er vi store, ude over det store intethed. Nej, der er faktisk en ø, Magnus. Ja. Har du været der nogensinde? Nej. Kan man komme derover? Ja. Ej, skal jeg komme tilbage og hente dig? Ja, det må du gerne. Bare okay. Tilbage på stranden, der er jeg. Ja, jeg kommer tilbage på stranden og henter dig. Og så ses vi alle sammen lige om et øjeblik.
Okay, vi er tilbage igen. Vi er på vej afsted. Vi skal ikke over skyen, siger Magnus. Nej. Dør, mand. Har brød. Nu prøver vi. Jeg tager Magnus med, så må vi se, hvordan det går. Kan du se, der er en ø der? Kaptajn 1, vi er ude over det farligste hav, der eksisterer. Okay, det lyder ikke betryggende. Men vi er i den røde helikopter. Herover, Magnus. Vi flyver ind over den blå kyst. Det ser da mega fedt ud. Der er en flyver dernede. Er der en flyver? Ja. Nå, det er den gule der. Ja. Vi er ikke alene her, måske. Vi lander. Det kan være, der er en, der er styrtet her. Vi kan være, der er en, der er styrtet her. Okay, det kunne godt være. Skal vi lande ned jeg her? Jeg vil undersøge det sted. Ja, okay. Okay, jeg tror, der er gået lidt for meget. Okay. Hvad er det for en lyd, der er her? Er det sådan et eller andet? Det ligner noget vrag, Magnus. Det er da mega fedt, det her. Måske er det... Svig derovre. Prøv at se herovre. Se i spidsen. Er det ikke en rumraket? Nej, det er det ikke. Det er det der telegraftårn, vi lige har set op på luften. Skal vi ikke tage det fra vores droner? Det kunne vi da godt. Det kunne vi da godt gøre. Jeg tager lige min droner, så skal jeg da lige se lidt på det. Så kan vi... Okay. Hvorfor ryger min helikopter nu? Sådan der. Hvad sker der lige der? Hvad sker der? Prøv at se, Magnus. Den ryger vel forhåbentlig ikke? Jo, prøv at se. Jeg holder det op. Det ser da vildt mærkeligt ud. Hvad er det for noget, det her sted? Det er lige op over mig. Ja, det er dig, der ryger nu, Magnus. Jeg tror, der er aliens'er. Jeg tror, det er hemmeligt liv. Okay, jeg tør ikke sætte nogen droner op lige nu. Helikopteren er væk. Det er et mærkeligt sted. Jeg undersøger stedet lige lidt okay. Nærmere. Jeg har lidt sådan, at jeg synes, vi måske skulle finde helikopteren frem og så flyve rundt i den. Nu er jeg lidt kylling, jeg ved det. I know, jeg er en kylling. Hvad er det her? Null crates. Er det... Jamen, jeg ved det ikke, Magnus. Jeg tror, jeg ved, hvad det her det er. Hvad er det? Det er ham, der døde, crashede her sjæl. Den følger også efter mig. Magnus, så gider jeg ikke mere. Okay, du kan skynde dig ind i min helikopter, eller du kan blive herover. Det er helt sindssygt. Sådan der. Jeg flyver nu. Ej, seriøst, den følger dig efter mig. Ja, kom nu. Vi skal væk, Magnus. Magnus, den kommer hen imod mig. Magnus, skynd dig. Du nåede det ikke. Ej, rip, Magnus. Jeg prøver lige. Nej. Nej, vi er inde i fanget. Kom så. Nej, kom nu ind. Kom nu ind. Hvad laver du? Kan du ikke finde ud af at komme ind? Så. Okay, det er rimelig scary. Lad os komme lige... Ej, hvad laver du? Helt seriøst. Der er en bunker der, Magnus. Ej, min helikopter ryger igen. Nej. Jeg skal ned i bunkeren. Nej. Det er jo et helt sindssygt sted, det her. Kan vi noget her? Kan vi åbne den, eller hvad? Okay, gå ved om der... Der er en hule herovre. Der er en hule. Vi skal lige passe lidt på. Der er en hule, men ved I hvad, venner? I får ikke mere denne omgang. Tusind tak, fordi jeg kiggede med. Mm. Hvis I vil se, hvad der sker i næste afsnit herovre på den her mega hemmelige ø, så må I kigge med der. Husk at trykke på like-knappen, hvis I kunne lide videoen. Og ellers må I bare have en fantastisk dag. Kommer du ud og siger farvel, Magnus? Ja. For så ses vi lige pludselig. Okay, nu dør vi af den der sorte skygge. Hej! Hej!